sker der over 1000 arbejdsulykker på rengøringsområdet. Blandt de mest udbredte er faldulykker, løfteskader, forgiftning og ætsning. For den ansatte kan en arbejdsulykke vende op og ned på tilværelsen og have store omkostninger, både personligt, arbejdsmæssigt og økonomisk. En ulykke har også konsekvenser for virksomheden, der risikerer høje udgifter og dårlig stemning blandt medarbejderne. Efter en ulykke er det vigtigste at finde ud af, hvorfor det gik galt. Det gælder ikke om at finde frem til de skyldige eller begravede skæbne, men i stedet om at finde de konkrete årsager til ulykken. På den måde kan I forebygge, at noget lignende sker igen. På disse hjemmesider finder I 2 overskuelige værktøjer til at undersøge ulykkerne og lave en konkret handlingsplan. Det ene værktøj bør bruges lige efter ulykken, uanset om den er alvorlig eller ser harmløs ud. Men det bedste er helt klart at forebygge, før nogen er kommet til skade, og til det finder du et værktøj til nærved ulykker. Nærved ulykker dækker både situationer, hvor det var ved at gå helt galt, og mere uskyldige hændelser, som f.eks. en kost, der flyder på gulvet. Værktøjerne på forebygge ulykker er lavet til at udfylde i Word eller på print. I Easy udfyldes værktøjerne online, og det kan gøres samtidig med, at I anmelder ulykken til myndighederne. Indholdet i værktøjerne er ens, og de er begge 2 gratis. For at undgå utryghed og rygter, er det vigtigt, at alle medarbejdere bliver orienteret, når der er sket en ulykke. Derfor findes der på begge hjemmesider et opslag, så I kan vise kollegerne et billede af situationen og skrive lidt om, hvad der er sket og hvilken forebyggelse I har sat i gang. Vi foreslår, at I på det næste møde for de arbejdsmiljøansvarlige gennemgår værktøjerne og beslutter, hvordan I vil forebygge, at du og dine kolleger kommer ud for en arbejdsulykke.